Når du nu sidder og skal sidde og strikke retmasker, så kan det være en god idé at bruge sådan en remse, så man kan huske, hvad det er, man skal gøre. Og det vil jeg gerne prøve at vise jer her. Så man sidder her med strikketøjet, og man har tråden om sin venstre pegefinger. Og så siger man, hunden løber ind i huset, får fat i pølsen, løber ud igen og væk. Hunden løber ind i huset, får fat i pølsen, løber ud og væk. Bang. Ind i huset, får fat i pølsen, ud igen og væk. Bang. Ind i huset, får fat i pølsen, ud igen og væk. Godt. På den måde kan det være nemmere at huske, hvad det er, man skal gøre, når man strikker.